Kokket er et taktisk spil, hvor det både drejer sig om forsvar og angreb. Kokket er også et makkerspil. Der er altid flere løsningsmuligheder, og derfor må man tale sammen om, hvad der er bedst i den givne situation. Man må sammen vurdere både egne evner, begrænsninger og muligheder, og modstanderens evner, muligheder og begrænsninger. Rød kugle starter og fortsætter til bue 4. Blå kugle skyder op til rød kugle og fjerner den fra stillingen, selvom den ikke har kokeringsret før efter bue 3. Den bruger det sidste slag til at skyde tilbage fra bue 3, for at gul kugle ikke så nemt kan ramme den. Gul starter og fortsætter også til bue 4. Den sorte kugle skyder igen bue 3 og lægger sig bag ved buen, så den blå kugle kan få krokade på den. Den røde kugle skyder tilbage foran bue 4. Den blå kugle skyder igen bue 3, krokerer den sorte kugle og tager den med over til bue 4. Skyder igen buen og krokerer den røde kugle og tager den med over til bue 5 med et splitslag. Den skyder igen bue 5 og krokerer den røde kugle igen. Og tager den med over til bue 6. Går igennem den, krokerer den røde kugle. Skyder den hen ved siden af bue 7 og skyder sig igen selv igennem bue 7, hvor den krokerer den røde kugle med en lang krokade, så den blå kugle kommer tættere på pinden. Herefter har den blå kugle to slag til vendepinden. Den rammer vendepinden i andet slag og skyder tilbage til bue 8. Her kan man se, hvordan et enkelt skud kan betyde, at modstanderen kan komme rigtig langt i spillet. Hvis de er heldige, kan den sorte kugle gøre det samme med den gule kugle. En pindkugle må lægge tre gange foran bue 8-9, uden at nogen kan få slag på en. Det betyder også, at en pindkugle kan blokere for, at modstanderens kugle kan komme over til bue 6-7. Gul kugle vælger derfor at gå langt tilbage ved bue 5, da den ikke kan komme over til bue 6-7, fordi den blå kugle er pindkugle. Den sorte kugle går igennem midterbuen og skyder til bue 5, som den går igennem. Den går videre til bue 6-7, da det jo er den smakker, der ligger som pindkugle. Når rød kugle er kommet tilbage til bue 4, skyder den igennem den og går over til bue 5. Går igennem den og venter på gul kugle, der kan få krokade på den. Det er vigtigt, at man lader den kugle, der kommer lige efter pindkuglen, tage sin makker med over til bue 6-7, da de så begge kan nå at komme igennem buerne og over mod pinden. En pindkugle er en gevinst i spillet, både som beskrevet tidligere, men også fordi den kan få to slag, og hvis den er heldig,
kan den skyde rigtig langt i bueskuddet. Hvis modstanderen ligger ved midterbuen, og pindkuglen ligger midt for bue 8, kan den skyde ned til midterbuen og kokere modstanderens kugle, og tage den med over til bue 10, og ikke mindst væk fra bue 11. Det er vigtigt, at pindkuglen ligger lige foran bue 8, så spilleren kan skyde så langt som muligt igennem bue 8 og 9. Derfor har spilleren så to slag til at krokere modstanderens frikugle. Frikuglerne bliver typisk placeret langt ud på snoren, gerne i et hjørne, så det bliver svært at få fat i dem. Det er vigtigt, at det er den frikugle, som ikke skal skyde umiddelbart efter den spillende kugle, som bliver krokeret sidst. Sort kugle krokerer først rød kugle og derefter gul kugle, som lægges op til blå kugle. Det betyder, at rød kugle ikke skyder op til gul kugle, da blå kugle så kan skyde rød kugle over til sort kugle, som så kan spille på den. På den måde kan man fremme eget spil og forsinke modstanderen i deres spil. Det, som beskrives her, er, at kokkespillet handler om at forstyrre modstanderens spil og få fremdrift for eget og makkerens spil. Når spilleren er frikugle, skal alle de tre andre kugler krokeres, for at spilleren har udkrokeret. Blå og sort kugle er frispillere, men har ikke krokeret hverken rød eller gul kugle. Rød kugle er frispiller og ligger ved bue 14. Gul kugle mangler bue 11, 12, 13 og 14. Blå kugle ligger i nærheden af bue 12. Gul kugle skyder igennem bue 11, skyder over til bue 12 og går igennem den og krokerer blå kugle. Med en fri krokade spiller gul kugle over til rød kugle, krokerer den og skyder den til bue 13. Skyder igen den og igen bue 14, så den ligger lige bag ved den røde kugle, så den kan bruge en lang krokade på den røde kugle. Derefter skyder den gule kugle med løs krokade, både den røde og den gule kugle op til blå kugle, som jo først skal skyde efter, at rød kugle er skudt. Den gule kugle lægger sig tæt på de to andre kugler. Sort kugle skyder ned i hjørnet, da den vil besværliggøre, at den røde og den gule kugle kan få den udkrokeret. Den røde kugle krokerer den blå kugle, skyder hen bag den gule kugle uden at ramme den. Derefter krokeres den gule kugle med et hårdt slag, så den når langt ned mod den sorte kugle og langt fra den blå kugle. Herefter lægger den røde kugle for ved den gule kugle. Den blå kugle forsøger at ramme en af de to kugler, da den er udkrokeret og derfor ikke er så interessant for modstanderens kugler. Og det er vigtigt for den blå kugle at skille de to lyse kugler ad. Det lykkes ikke. Den gule kugle krokerer den røde kugle og skyder den over til blå kugle, og krokerer den og skyder ned mod sort kugle og krokerer den. Den sorte kugle skydes over i midten af banen, så den er nemmere at komme til for den røde kugle, der mangler at krokere den. Den gule kugle skyder ned mod slutpinden. Den sorte kugle søger igen ud til snoren. Den røde kugle rammer den blå kugle og skyder op til den sorte kugle, rammer den, og nu har både den gule og den røde kugle udkrokeret. Den røde kugle skyder ned til den gule kugle og krokerer den, og skyder begge kugler længere ned mod slutpinden. Det er vigtigt, at den gule og den røde kugle holder sammen. Den blå kugle skyder op mod den sorte kugle. Den gule kugle krokerer den røde kugle, og selvom der er risiko for, at den sorte kugle kan krokere den blå kugle og derfor har mulighed for at nå at skille de to kugler ad, vælger de, efter at have drøftet, om de skal gå op efter den blå kugle, at fortsætte ned mod slutpinden, da det er langt op til de to kugler, og banerne er noget tunge at spille på.
Den gule kugle får lagt kuglerne, så den røde kugle kan afslutte spillet. Den sorte kugle rammer ikke den blå kugle, og den røde kugle krokerer den gule kugle og skyder den på pinden. Den er nu færdig og tages op i hånden eller lægges uden for banen. Den røde kugle skyder derefter selv på pinden, og gul og rød kugle har vundet kampen med 20-12. Der er nogle situationer, man altid skal være opmærksom på. Ligger modstanderen i en situation, hvor den kan få to slag, ved at gå igennem to buer på én gang eller midterbuen, ved at få en krokade på makker eller modstander. De samme positioner skal man selv prøve at opnå, da det giver fordelene. Ved frikugler skal man være opmærksom på at holde sammen med sin makker, så man har den at krokere på, når det bliver ens tur. At sørge for, at modstanderen ikke ligger i nærheden af andre kugler eller en situation, hvor den kan få to slag. Gerne lægge den rigtige af modstanderens kugle op til markeren, så hun kan starte på den, og modstanderen har svært ved at komme sammen. Det er nogle få eksempler på, hvilke taktiske overvejelser man skal gøre sig i krokkespillet. Der bliver ved med at komme situationer, som man ikke har tænkt over, og det gør krokkespillet spændende, også selvom man har spillet i mange år.